Hej alle sammen. I dag der spiller vi på Swish sammen med BBJ00. I know you know who it is. Åh crap, der er en person der ringer til mig. Undskyld for det, YT. Det her de er OP. Jeg fik ham den ene. Jeg er lige nødt til at skrive. Og jeg stærkt sådan der. Jeg skulle lige skrive til en, at jeg lige recorded. Ham der er vild til FNS. Er du? Det var ikke særlig fortjent. Okay, vi går en anden vej rundt om nu. Sneak nu. Jeg fik et shot. Jeg fik den ene. Jeg har lavet det. Sådan der. Yes. I må godt like og kommentere sådan noget, hvis der er nogen, jeg skal prøve at få fat i, som jeg kan spille med. Og... Er du? Nå. Jeg fik den ene i FNS. Pis. Nå, de vandt. Fuck det. Og I må også godt skrive og like, hvis der skal komme flere, hvad nu det hedder, hvad nu det hedder. Swish video. Ja, flere Swish videoer. Flash video. Jamen, vi tager et til gaming. Jo. Jeg laver et nyt team. Så. Hold. Det vidste jeg ikke engang, man kunne. Nej. Hvis ikke man kunne komme ind i det. Måske hvis I ikke kan se noget YouTube. Så jeg går lige ud. Kan du lide den nye, eller nye? Kan du lide den? Jeg hader den. Den nye Swish lobby. Nej. Jeg hader den. Det er ikke så meget lavet. Okay, så er vi in game. Hvor spawner du henne? Her. Nå, jeg kan ikke se jer. Tænk lige ud. Okay, kom vi rush. Vi tager lidt defensivt. Nå. Så går ind i mine flash, mand. Der er ham der den ene, han hacker, ligner det. Nå. Hvis han ikke gør, så må I meget undskylde. Det er bare mig, som der beskylder folk for at hacke pænt tit. Typisk den Marco. Nå, men hvad synes du, at jeg er pro til PvP? Det er meget spørgsmål. Ja. Det er okay, det er ikke... Det er ligesom, det er ikke noget sådan, det er ligesom, at du er ikke noget sådan specielt, eller... Shit, kom pas. Fuck han der, han er dum. Jeg fik den ene. Jeg fik ham den anden. Lækkert. Hvilken slot har du din flint stil på? 9. På I? Nej, 9. Nå, ja, det er jeg også. Jeg tror faktisk, vi har den samme second. Jeg har min fishing web på nummer 2 og min bog på nummer 3. Det har jeg også. Nej, du. Okay. De begge to var pænt lov, tror jeg. Jeg tror kun ham der den ene var, fordi ham den anden, ham havde vi jo ikke fået nogen hits på, eller fik du? Jeg fik ret mange hits på den ene i hvert fald.
Pro FNS, hva'? Jeg har den ene i hvert fald. Og jeg døde. Nå, pis, men det var i hvert fald alt for denne her episode, og like, comment, subscribe hvis I vil, og jeg håber I vil kunne lide min channel, og ja, jeg vil bare sige farvel. Vi ses i næste Swish video eller noget andet.